Som arrangør af en Nosework-konkurrence er det rigtig vigtigt for os, at vi ved, hvor høj din hund den er. Så derfor har jeg lige lavet en lille video, der viser, hvordan du kan gå ind og tjekke, om højden den er registreret, og hvis den ikke er det, hvordan er du så får den sat ind. Du går ind på din side, eller din lokalforenings side, og så trykker du op på den lille blyant. Du skal selvfølgelig være logget ind på min profil, og så kan du se dine hunde herinde. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at Katie, hun har den her firkant her. Hvis vi sætter musen over der, så står der hendes skulderhøjde. Den er 50 cm. Kigger over på Kalle, så der er ikke oplyst nogen skulderhøjde på ham. Men han står egentlig registreret til Nosework. Så det vil jeg godt have rettet på, så jeg klikker på blyanten, og så kommer Kalle frem hernede. Og normalt så vil der være et felt her, der skal udfyldes, men det kommer først frem, hvis der ligesom går hen og markerer den disciplin, som det skal være. Så nu tager jeg lige og fjerner Nosework 1 igen, og så søger jeg den frem. Sådan. Og så skriver jeg, at han er 52 cm høj. Jeg kan lige tjekke, at hvis det var, at det skulle være i Nosework åben, om den stadigvæk er registreret højden, og selvfølgelig er den det, for han har den samme højde, uanset hvad. Så trykker jeg på gem hund, og hvis jeg lige går tilbage på min profil, så kan jeg se, at nu står der, at han er 52 cm høj. Og så kommer det til at stå i kataloget, så dommerne ved, hvor høj er den mindste hund, og er der nogle særlige ting, vi skal tage højde for, når det er, at vi skal placere søerne. Så det er altså rigtig vigtigt, at man sørger for, at højden den er oplyst korrekt herinde. Lige nu, så til den prøve, jeg har, der er der en tredjedel af hundene, der ikke har oplyst en højde. Det er lidt noget skidt, for så skal jeg have fat i hver enkelt person. Så der vil jeg rigtig gerne bede om, at alle lige får tjekket, at højden den er oplyst herinde. Tak.